Hej og velkommen til Run to the Beat powered by Bang & Olufsen 2015. Det her er en lille præsentationsvideo af ruten for 2015, hvor vi vil vise jer sådan lidt både hvad ruten har at byde på, men også hvad I skal forberede jer på før og efter løbet. Her på parkeringspladsen foran Bang & Olufsen, det er her I skal hente jeres startnummer og jeres t-shirts, og det foregår alt sammen i nogle cykelskuer, som er lige ved siden af parkeringspladsen. Her henter I både startnummer og t-shirts, og det foregår både dagen inden løbet, men også på selve dagen for løbet. Og når I har gjort det, så er I sådan set egentlig bare klar til at komme ud og løbe. Så nu går vi lige ud på vejen lige herude ved siden af, og der går starten. Så er vi rykket ud på vejen her foran Bang & Olufsens bygninger, og det er herude på vejen, at starten den går både til 10 km og halvmaraton. Så har vi løbet lidt over 3 km på ruten, og så er vi kommet ned på torvet, som bliver et af de centrale samlingspunkter på ruten. Vi regner med, at der kommer masser af tilskuere her, fordi løberne kommer forbi 2 gange. Og her kommer Le Gammeltoft blandt andet til at spille den kendte DJ. Så vi regner med, at det bliver super meget gang i den til at motivere jer på vej. Men vi løber videre, så kommer I forbi igen senere. Så er der løbet ca. 5,5 km nu, og nu står vi faktisk ude ved byskiltet til Bremdal. Det er her, er det 10 km, de vender for at løbe tilbage igen. Halvmaraton, de fortsætter de. Så har jeg lige været ude på den lille sløjfe, som halvmaratonløberne de skal ud på. De skal som sagt løbe 10 km ruten 2 gange, og så skal de lige en lille rundtur her forbi Bremdal. Ja, nu er jeg så ved at være lidt småtræt. Nu har jeg løbet 8 km, nu er jeg tilbage ved torvet, så nu håber jeg altså lige, at musikken her den giver mig det sidste skud energi til det sidste lille stykke. Så har jeg så nået et lidt kritisk tidspunkt på ruten nu. Begynder altså at gå en lille smule opad. Men satser på, at musikken den giver lige gas til at klare det sidste. Det brænder lidt i benene. Det er ikke skide sjovt. Men altså virkelig ikke særlig langt hjem. Nu er der kun 500 meter igen, så nu skal du bare sætte den sidste energi, inden du er meget snart i mål. Yes! Nu er jeg simpelthen færdig med at løbe, og nu er jeg bare fuldstændig smadret. Så nu er der velfortjent afslapning og en super koncert. Det var så en lille hurtig gennemgang af ruten, I fik. Jeg håber, I synes om den, og jeg glæder mig rigtig meget til at byde jer velkommen den 5. september, når I får lov selv at løbe rundt på ruten her i Struer. Når jeg er sådan, I har løbet, så er det jo her på plænen, at der vil være kæmpe koncert med Svendstrup og Vendelbo og Christoffer, og vi er sikre på, at I får en helt fantastisk dag. Der er rigtig, rigtig meget flot at se på, og vi er sikre på, at der kommer rigtig, rigtig mange tilskuere og kigger på jer.